Bryster er ikke ens. Ligesom størrelse og former er meget forskellige, er brystvævet også forskelligt fra person til person. Det indvendige brystvæv kan man kun se ved forskellige billeddannende modaliteter. For at vurdere brystvævet er mammografi en særdeles god metode. Billedet her viser brystvævet for 4 forskellige kvinder. Billedet her viser et bryst, der hovedsageligt består af fedt og kun indeholder lidt bindevæv og kirtelvæv. Det betyder, at din mammografi er let at vurdere af radiologen, og forandringer i dit brystvæv vil være lette at vurdere for lægen. Billedet her viser et bryst, der overvejende består af fedt brystvæv med spredte områder af bindevæv og kirtelvæv. Billedet her viser et bryst med flere områder af bindevæv og kirtelvæv, der er jævnt fordelt i brysterne. Dette kan gøre det svært at se forandringer i brystet. Billedet her viser et bryst, der overvejende består af bindevæv og kirtelvæv. Dette kan gøre det svært for radiologen at se en kræft på en mammografi, fordi kræften gemmer sig i det ekstremt tætte brystvæv. Tæt brystvæv giver øget risiko for brystkræft. Risikoen for at få brystkræft er 4 til 6 gange så stor hos kvinder med tæt brystvæv. Og kvinder, der har fået diagnosticeret brystkræft i tætte bryster, har næsten dobbelt så stor sandsynlighed for at udvikle kræft i modsatte bryst. Samtidig har de 18 gange højere risiko for en intervalcancer, som er en cancer, der opstår mellem 2 mammografiscreeninger. Mammografi er ikke perfekt. Du bør betragte mammografi som et undersøgelsestilbud, der ikke er perfekt. Det er til gengæld det bedste tilbud, vi til dato har haft, eftersom det ikke er muligt at tilbyde eksempelvis den dyre MR-scanning eller automatiseret ultralyd, ARBUS, som rutineundersøgelser til kvinder i Danmark. Du kan supplere dine mammografi-undersøgelser med termografi, som ikke skader dig og er uden stråling. Faktorer, der har indflydelse på brysttæthed. Alder. Man har tættere brystvæv, jo yngre man er. Genetik. Tvillingestudier viser, at arvelighed har stor betydning for brysttæthed. Hormoner giver øget risiko for at have tæt brystvæv. Fødsler giver mindre tæt brystvæv. Kost og diæt. Det du spiser har betydning for, om du får øget brysttæthed. Tæt brystvæv verden over. I flere lande verden over bliver det obligatorisk at informere kvinder om, hvorvidt de har tæt brystvæv. Som nævnt opdages tæt brystvæv på en mammografiscreening, når radiologen beskriver billederne fra undersøgelsen, men i Danmark er det ikke obligatorisk at give kvinder denne information. Det er nødvendigt at imødekomme denne komplekse udfordring og tilvejebringe de videnskabelige data, der er nødvendige for at bestemme, hvordan det eksisterende screeningsprogram kan ændres for at forbedre kræftpåvisning hos kvinder med tæt brystvæv, som har øget risiko for at få brystkræft. FDA. Krav til information om tæt brystvæv. US Food and Drug Administration har offentliggjort opdateringer til mammografireglerne for blandt andet at kræve, at mammografifaciliteter skal underrette patienter om tætheden af deres bryster. Vi skal styrke FDA's tilsyn og sikre håndhævelse af faciliteter og hjælpe tolkende læger med bedre at kategorisere og vurdere mammografi. Det er vigtigt for kvinder, at de får information om de har tæt brystvæv efter en mammografi, også i Danmark. Kvinder i Danmark skal kende deres brysttæthed. Kvinder skal have information om brysttæthed efter en mammografiscreening. Kvinder med tæt brystvæv har 4 til 6 gange højere risiko for at få brystkræft. Mammografi har sværere ved at finde brystkræft hos kvinder med tæt brystvæv. Hos kvinder med ekstremt tæt brystvæv finder mammografi mindre end halvdelen af alle kræft i brysterne. Kvinder kan ikke selv mærke, om de har tæt brystvæv. Vi skal stille spørgsmålet, om det er uetisk, at Danmark ikke giver kvinder besked, om de har tæt brystvæv efter en mammografiscreening. Hvad kan kvinder selv gøre? Undersøg selv dine bryster regelmæssigt. Få eventuelt en termografi som udvidet selvundersøgelse uden stråler. Gå til lægen, hvis du ser eller mærker noget i brystet. Gå til lægen, hvis du mærker noget, selvom du lige har været til mammografi. Bed om at få information, om du har tæt brystvæv efter en mammografi.